Hej så alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til endnu en video. Vi sidder inde på Dogcraft lige nu. Og det ligner måske det som I har set før, fordi det her... Ja, der er sket nogle ting herinde på Dogcraft siden sidst jeg har været herinde. Eller siden sidst jeg har optaget herinde. Og en af de største nyheder, det er faktisk at vi har fået nyt map. Så jeg har ikke rigtig nogen ting lige nu. Så det skal vi have skaffet os. Vi dør lige om lidt, hvis vi knakker med. Dø. Ja. Jeg ved ikke lige hvad det der det var dernede. Åh oh, nej. Åh. Oh. Det er det farligt. Jeg ved ikke lige hvad vi gør. Kan vi ikke lige få noget mad her? Cherry. Okay, det mætter overhovedet ikke. Men vi tager noget alligevel. Okay, så der er en gris. Så det der er sket, det er at vi har fået nyt map på grund af nogle problemer og sådan noget. Det er ikke noget jeg vil gå over så meget. Men ja, der er i hvert fald kommet nogle ændringer og sådan noget, sådan så at det hele det kører meget bedre lige nu. Til gengæld så er der den ulempe at vi bliver nødt til at få et nyt map. Det er bare en ko, man hat. Okay, fint. Men jeg kan lige sige kort, hvad det er. Det er noget med blandt andet nogle bad chunks, som I måske har hørt om. Der har været nogle bad chunks og sådan noget, som meget gerne skulle være blevet fikset. Så ja, det er en af de grunde til, at de har valgt at reset mappet. Og der har været afstemning om det og det hele, så ja. Men nu har vi fundet en village. Der ligger nogle ting hernede. Det kunne være, at vi skulle bo her for natten. Hej. Tinberry bush. De her ting, dem kan vi godt bruge. Men ja, vi starter forfra. Helt fra scratch. Så der er mange ting at undersøge. Men nu tager vi lige hurtigt nogle af alle de her ting, som ligger herinde. Det er ikke noget våben endnu. Nej. Jeg fik et achievement. How beautiful. How beautiful. Og til jer som ikke følger med ind på Cassiopeia. Vi dør. Til jer som ikke følger med ind på Cassiopeia, men kun følger med i Dogcraft eller noget andet. I don't know hvad I følger med i. Men hvis I ikke følger med i Cassiopeia, og I kun følger med i den her serie, så kan jeg lige sige nogle ting, som jeg også sagde i min Cassiopeia video. Fordi jeg har nemlig fået en ny mus. Og den virker meget bedre nu. Nå, den virker i hvert fald bedre end den gamle, fordi den gamle, den var 4 år gammel. Den var lidt svær at trykke ned. Den var lidt svær at trykke ned. Det vil sige, at knappen, den havde sat sig en lille smule mere fast, end hvad den plejer at være. Så ja, det var godt, jeg fik en ny mus, sådan så at jeg kan spille ordentligt igen. Plus, at jeg har også fået en makro, eller jeg har sådan noget makro på min mus nu, sådan så at det er det, jeg fik at have det. Det er lidt awesome. Vi skal ned og have nogle af alle de her kartofler og sådan noget. Men jeg ved ikke, hvor meget jeg vil vise jer alt det her. Men i hvert fald, så vil jeg lige hurtigt sige, at vi havde skiftet map og sådan noget. Og så vil jeg også sige en anden ting. Og det var faktisk, at jeg var til eksamen i dag. Og til jer, der følger med på Twitter, I har nok allerede set det for nogle dage siden. Fordi den her video, den kommer op et par dage efter, jeg optager det her nu. Hvorfor brænder ham her, ikke? Hop. Okay. Der er også sådan smeltet. Men jeg var i hvert fald til eksamen i fysik og kemi. Og det gik rigtig godt. Faktisk bedre, end jeg havde regnet med. Det gik sindssygt godt. Jeg fik faktisk 12. Og det havde jeg fandme ikke set komme. Det var ret sindssygt. Men jeg får nogle lagspice lige nu, det er død irriterende. Men ja, jeg fik 12 i fysik og kemi, hvilket var virkelig overvældende. Det var ret sindssygt for mig. Jeg plejer nemlig ikke at få 12, og slet ikke i fysik og kemi. Men det gjorde jeg altså, og det var bare super nice. Så ja. Men det var i hvert fald den ene ting, jeg lige ville sige. Den anden ting, det var, at der kommer ikke lige så mange videoer ud. Det sagde jeg også i min Cassiopeia video, men det kan være, at I ikke følger med der. Så nu siger jeg det altså også her.
Men der kommer ikke lige så mange videoer, som der plejer at gøre, fordi at jeg har eksamener, som jeg lige sagde. Og derfor, så er jeg ikke rig på tid, som jeg har været før i tiden. Er der noget her noget? Det kunne godt være. Nej, det tror jeg ikke. Well, jeg tror, at vi må se og videre. Åh, nej. Du kommer ikke herned. Nej, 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 fald ned, ikke fald ned, ikke fald ned, ikke fald ned, ikke fald ned. Han har et svær. Please. Åh, vi har tre liv. Det kan være, vi kan få en svær. Kom, kom her. Ja, tak. Så. Væk med sig. Kommer han herop? Ja, det gør han. Nej, nu kommer han, nu kommer han. Hov. Ej, please. Ja, døde han. Jeg tror, han døde. Okay, så må vi lige holde i flæk den her. Åh. Leg spikes for the win. Det kører ikke helt smooth for mig, det her. Kan jeg godt mærke. Er den her ikke snart død? Okay, det går meget langsomt. Jeg tror bare, jeg vender tilbage, når jeg har fundet mig et sted. Jeg har fået lidt mere styr på alt det her. Og ja, så må vi se, hvordan det kommer til at gå til. Okay, alle sammen. Der er gået lidt tid siden sidst. Jeg har recordet herinde. Der er faktisk gået en dag nu. Og vi er nu tilbage. Og jeg har faktisk fået lavet en del. Som I ser, så har løbet jeg rundt med nogle ting her. Jeg har ikke været nede af mine endnu, så det vil sige, at jeg har ikke rigtig noget armor. Men jeg har dog fået et skeleton skull, og så har jeg fået det her fra en zombie, tror jeg nok. Men ja, jeg har fået sat en lille farm op, så jeg kan få noget mad. Det er derfor, jeg løber rundt med kartofler her nu. Jeg har lige været ude på et meget, meget kort eventyr, faktisk. Det er sådan, været væk i 5-10 minutter herhjemmefra. Men jeg har i hvert fald fået noget uld, sådan så vi kan lave en seng nu. Jeg fik noget raw pork chop og noget fra nogle får. Og så fik jeg noget sugarcane og nogle pumpkin, som jeg skal bruge til at lave pumpkin pie, hvis jeg absolut... hvis det absolut er nødvendigt. Jeg tænker i hvert fald lige, hvor vi planter det her. Og så kan vi lave en seng. Og så må vi se, hvad vi så mangler. Men jeg har i hvert fald sat skilt op, claimed by Judix, fordi at jeg var lidt sådan ude og undersøge området. Og jeg fandt simpelthen ud af, at lige herover der bor en. Så det er ikke så langt væk fra mit træ. Og så herover, men jeg håber, at den her person ikke vil sætte en farm op med 7000 entities eller noget, som lagger helt vildt, fordi at jeg har som sagt ikke den bedste computer. Så jeg håber, at det er en, der tager jobbet lidt afslappet og ikke går all in på et eller andet farm, som lagger helt ud for mig. Så ja, jeg håber selvfølgelig også, at personen har det fint nok med, at jeg bor i det her træ. Ja. Og nu bliver det nat, vi må hellere skynde os hjem. Men jeg skal lige hurtigt vise nogle ting, som jeg har fået bygget inde i træet. For der er nogle få ting. Det er ikke det store, men jeg har fået bygget lidt. Og det vil jeg gerne lige vise. Jeg har nemlig sat en dør op her. Den går i med det her træ her. Det er en redwood bark door. Yes. Og så kan I måske se, at jeg har fået sat en sti op. Og den går hele vejen op til toppen. Næsten. Jeg har nogle køer her, som jeg også skal få noget mad fra. Så mad, det er i hvert fald ikke det, som vi står og mangler mest. Jeg ved, jeg har et stykke uld. Yes. Sådan der. Så laver vi lige hurtigt en seng. Så skal vi have noget træ. Sådan der. Og så. Bum, bum. Så har vi også en seng. Den sætter vi derovre. Og nu kan vi faktisk sove, for vi er de eneste inde på søvn. Wow. Nice. Jeg tror, det virker alligevel. Ja, ja, det er fint. Er det dag? Det er det da. Det er det da. Sådan der. Jeg fik lidt kul heroverfra. Som sagt, så havde jeg ikke været nede af mine. Men jeg fik noget kul her fra den her væg her. Så det ser måske lidt dumt ud, men sådan er det. Nej. Ind. Det var ikke godt. Men det havde jeg ikke noget weed. Jo. Godt de to af dem. Den går til at spille på den sidste, fordi der er kun tre hernede, ikke? Så yes. Skal vi lige prøve at gå op? Det kommer nok til at tage noget tid. Der er ret langt derop. Men jeg havde lavet et lille stop undervejs.
Sådan så den går ikke helt op. Fordi jeg gider nemlig ikke helt op på toppen. Jeg vil gerne være inde i trækronen og bygge der. Problemet er bare, at det ikke rigtig er en trækrone. Det er mere sådan en masse forskellige små trækroner blandet sammen til en stor. Men der er stadig en masse lufthuller og sådan noget imellem dem. Så det er et lille problem. Men her der er det første stop. Og det er egentlig her lige i midten næsten af trækronen. Og der skal jeg have bygget nogle platformer sådan lidt rundt omkring. Altså nogle stier rundt til hver enkelt. Det kunne være ret fedt, synes jeg. Og så går den videre op. Og der har jeg egentlig ikke så meget. Der har jeg bare lige sådan, så man kan komme ud. Men nu viser jeg det lige. Og så må jeg hellere stoppe recording, inden vi går ned igen, for det er ret langt ned. Men ja, som I kan se her, så går trækronen altså ikke højere op end lige dertil. Lige til den der sky der. Og jeg fandt altså også ud af noget andet. Og nu er vi kun i level 5. Så hvis vi kan hoppe ned her, fordi jeg ved, jeg har jo en farm. Og ved den farm, der er noget vand. Ja. Okay. Okay. Nej, det kan vi godt. Ja, fint nok. Men jeg fandt nemlig ud af, at den her person herover, han har sat noget portal, noget værk op til toppen af det der træ. Så jeg skal lige have fundet ud af, hvem den her person det er. Og så må jeg lige snakke lidt med ham, slash hende. Fordi vi har nemlig en pige inde på serveren. Men i hvert fald, jeg skal lige have snakket med den her person. Fordi at han har en portal her, op til toppen af mit træ her. I kan se, det der, det repræsenterer, at... Eller det der waypoint, jeg har sat på mit hjem. Så det er altså mit træ, det her. Og her, der har vi den sky der. Jeg fandt ud af, at man kan tage de her skyer her. Og så kan man simpelthen, hvis man for eksempel sætter dem, og man så lander i dem, helt hernede, så mister man altså ikke fall damage, så det er lidt sjovt. Men ja, sådan det. Jeg skal i hvert fald lige have snakket med personen omkring det her. Med den her portal og sådan noget, om det er noget, han har planer med. Fordi der er nemlig også et træ. Nu kan jeg ikke se. Jo, man kan lige se, hvis man gør sådan der. Der er et træ derovre til venstre. Der er nemlig et andet træ, og så vil jeg høre, om han ikke kunne bruge det. Eller hende. Men jeg vil høre, om personen ikke kunne bruge det. Jeg bliver altså nødt til at finde ud af, hvem den person er, sådan til, at jeg kan sige navn i stedet for. Ja, I ved, hvad jeg mener. Men jeg skal lige have fundet ud af, hvem personen er. Og så vender jeg stærkt tilbage. Lige om lidt. Så jeg er nu gået ud for at finde en cave, sådan så jeg kan få noget, altså sådan så jeg kan få mine noget. Jeg har fundet to forskellige ting, som jeg synes er ret interessante. Der er både det her hus hernede, og jeg tror lidt det er en witch hut lignende noget. Og så har jeg fundet det her, og det er virkelig mærkeligt, fordi det går ikke rigtig væk. Det kan være at det går væk, hvis jeg reloader chunks, fordi der går en gris ovenpå. Men jeg har altså ikke rigtig tur at gå herned. Men det må næsten være noget med de her chunks, der ikke gider loade. Hvilket er ret interessant. Er det diamonds dernede? Jeg kan faktisk kigge efter diamonds. Well, det synes jeg ikke, vi skal gøre. Vi skal ikke udnytte den her bug. Men i hvert fald, der er i hvert fald lidt andet her. Hvis vi laver chunks herover, der sker altså ikke rigtig noget. Nå. Fair nok. Nej. De er slemme, dem her. De er rigtig slemme. Ej, kan den komme herop? Shit, den kan komme op. No. Gå lige væk med dig. Ja, væk. Dø. Så, dør den ind. Okay, så er der bare hesten tilbage. Er den ond? Er den ond? Det tror jeg altså, den er. Shit, vi dør. Vi dør det her. No. Ja. Oh god. Det er det farligt. Fik vi noget? Vi fik ikke en skid. Vi må lige hoppe herop igen. Uha. Farlige sager, hva'? Ja. Er det der en cave derovre? Det kan godt ligne det. Så lige prøve at hoppe derned. Jeg vil gerne have lidt mere liv, men hvad er det der for en hat? Den vil jeg gerne have. Kom lige ned og henter den hat der. Hvad er det her? Nej, der har vi den. Ghastly gibbous. Fair nok. Well, vi prøver lige hurtigt at løbe herover, så kan vi altid tjekke, om det er en cave senere. Jeg tænker lige hurtigt, vi kigger, og hvad er det her, det er for noget? Det ligner bare et hus. Der er ikke rigtig noget inde i det. Kan vi lige grave os ned til døren?
Så skal vi bare gå ind i siden. Det kunne vi selvfølgelig også bare. Spruce sapling. Sikke dog. Noget lækkert. Noget, som vi selvfølgelig godt kan bruge. Okay, vi sætter lige hurtigt lidt op her. Sådan her. Okay, så det jeg planer om nu, det er egentlig bare at gå ned og mine lidt. Og ja, der er allerede noget her jo. Men i hvert fald, jeg tænker, vi skal have minet lidt. Så ja, jeg vender stærkt tilbage, når det er, vi har fået lidt ressourcer. Så vi ses lige om lidt. Det her, det ser spændende ud. Haha, skal vi lige prøve at gå herind? Vi har i hvert fald allerede brug for noget kul. 8 journal slice. Men ja, det ser da spændende ud. Jeg kan høre et skelet. Skal vi se, den her den ender blindt. Okay, jeg tror lige, jeg vil tage noget af det her kul, og så kan vi gå okay. Videre. Jeg har fået øje på et skelet, og den har set mig. Åh, vi går for den. Okay, det var nemmere, end jeg troede. Oh, sådan der. Måske skal vi starte med lige at tage nogle af de her ting, der er heroppe. Så der er den her. Haps. Og der er mere end bagved. Jeg kan altså også høre en eller en zombie et eller andet sted. Der er noget iron. Det er godt. Vi er lige ved at løbe tør for den her pickaxe. Så hvis vi lige kan nå at få 3 iron. Vi skal nok have taget den her. Var det 3? Det var 4. Ej, oh nej. Okay, jeg tror det er det der, det er en creeper. Kommer du herned? Er det sådan en mini en? Vi har ikke nogen pickaxe mere. Vi har det der. Okay, fair nok. Sådan der. Åh, jeg fik en besked, sorry. Sådan der, okay. Jeg kan lige hurtigt lave en pickaxe nu. Skal vi lige tage ham herud. Hør, parkour, ja. Ha, nej, kom nu. Get wrecked. Ja, kom nu. Ja, vi har ham næsten. Ja, okay, godt nok. Helmet. Nej, det gider vi ikke. Skal vi lige prøve at gå den her vej? Åh, det er vejen ud. Okay, fint nok. Vi har en nem vej. Åh, der er meget iron her. Vi må hellere huske at tage en masse af alt det her. Bum, bum. Sådan der. Så er vi good to go. Okay, der kommer en zombie med armor her. Skal vi lige se, om vi kan tage ham ud. Ej, han droppede ikke noget armor. Skal vi prøve at gå lidt videre egentlig? Wow. Okay. Okay. Oh god. Vi kan ikke bære alt det her. Witch hat. Ha! Vi kan sætte den på. Fuck, hvor genialt. Nej. Remove hat. Jeg har ikke lige sagt remove hat. Remove hat. Done. Ej, var den nice. Hvad gør den? All that was left of the nasty witch. I wonder if I could use it somehow. Det må vi finde ud af. Spændende. Og hvad er det her? Kover. Busk. Jeg har altså ikke rigtig mere plads. Kan man ikke lave en... Man kan jo lave det der adventure backpack. Nej, dem kan man ikke lave, kan man? Det ved jeg ikke. Skal vi lige prøve at søge på det egentlig? Det kunne være ret smart, hvis vi kunne det. Er det her en vej op? Åh, vi er her tilbage. Nice. Okay. Vi så lige op her. Ja, færdig. Og der. Kom nu. Kom nu. Vi søger på back. Wheat seed. Bag, sleeping bag, plastic bag. Åh, der var du. Åh, ikke dem. Nej. Ikke dig. Tak, væk. Men man kan altså ikke lave en bag. Jo, vent, hvad var det der? Brew bag, nej, det er ikke det, jeg vil have. Bag. Okay, men det her, det kan man godt lave. Trackman's backpack. White backpack. Det må vi lige hurtigt finde ud af.
Så kan det være, at vi lige hurtigt skulle smutte tilbage, og så komme herover igen. Så tager jeg lige hurtigt det der. Nej, det kan jeg ikke engang. Så smider jeg lige noget iron ind her, og så, så smutter vi lige hurtigt hjem og laver sådan en backpack, hvis den ellers er nem. Det må vi lige hurtigt finde ud af, faktisk. Kan vi ikke lige det? Der. Okay, bone meal. Easy peasy. Og så en masse string. Og hvordan får vi nemme string? Det gør vi, hvis vi finder en abandoned cave. Så kan vi få string. Vi kan også bare nok en masse edderkopper. Det vil være den svære måde, tror jeg. Men at vi kan søge på string. Oh. Nej, det er ikke det, vi skal. Vi skal gå herind. Går vi herind. Og så søger vi på string. Eller vi søger ikke på string. Vi skal kigge på string. Hvordan laver man string? Macerator. Noget uld. Mana infusion. Uld ned i en hvad? Jeg ved ikke helt, hvordan vi skal lave string nemmest muligt. Det ved jeg ærligt talt ikke. Vent, hvordan laver man det her? Essence of spider. Cotton. Det ved jeg heller ikke. Cotton. Cotton. Hvordan laver man cotton? Cotton. To cotton giver to cotton. No shit. Well. String. Oh. Sådan der. Goodie. Macerator. Yes, yes. Pulverizer. Mana infusion. Sack meal. Bier. Pulverizer, den kunne vi godt gå ind i. Men den kræver strøm, men det var også nemt nok lige at lave. Så, vi skal have lavet. Vent, hvis vi skal. Åh, oh, hvorfor så får jeg så meget lag spike lige nu? Okay, så hvis vi skal bruge det på den måde med, hvor vi laver uld om til. Wow. Wow. Sådan der. Hvis vi skal lave uld om til string, så skal vi bruge en masse uld. No shit. Så ja, jeg får lige skaffet en masse uld. Så går vi hjem, laver en pulverizer. Vi laver en generator. Så hægter vi det på hinanden. Og så ser vi, hvordan vi kan lave en bag. Hvad man dog ikke gør for lidt ekstra plads i ens inventar. Så vi fik noget string til at lave en pose. Eller sådan en her bag her. Wow. Har vi ikke noget armor? Hvad? Vi har da hele tiden haft armor. Det kan da ikke være sandt. Nu skal vi se. Har vi ikke noget her? Vi har sådan en her. Nogle sko måske. Jeg tror altså ikke helt, vi har noget. Vi løber rundt med det her til at starte med. Så kan vi nemlig lige lave noget. Men jeg vil gerne vise de her ting, som vi har fået af at være nede af mine. Vi har dog ikke rigtig fået nogen diamanter, men vi har fået en masse lapis. Vi har fået noget redstone, noget iron, og så en masse andet, som vi egentlig bare skal bruge til, ja, til at komme lidt længere. Jeg har fået sat nogle flere furnaces op, så det gik lidt hurtigere med at få smeltet det her om til ingots. Og det er egentlig det. Yes. Og jeg fandt også ud af, hvem der boede herover. Det var Plenty. Så jeg havde ret i, at det rent faktisk kunne være en pige. Og det var en pige. Så det er lidt tilfældigt. Men det var Plenty, der boede herover. Og det var egentlig, jeg tror det var anden, der havde lavet de her portaler her. Så det var egentlig ikke Plenty, der havde nogle planer med mit træ på nogen måde. Det var egentlig bare anden, som havde leget lidt rundt med noget portal gun noget. Så ja, de her portaler her, det er ikke Plenty's værk. Det er det anden, tror jeg nok. Jeg tror det er anden, der har sat det op. Sådan der. Og herover der har vi altså en portal over til hvor anden bor, tror jeg nok. Oh shit, der er mange. Der er mange æg. Jeg tror ikke det gør noget, jeg lige tog nogle æg. Han har ser ud til at have ret mange, må man sige. Men ja, det var egentlig det, som jeg fandt frem til, at det var Plenty, der boede her. Så vi har træet for os selv. Og så skal vi egentlig bare bosætte det med en masse maskiner op i trækroner og sådan noget. Det kunne være ret nice. Så det vil vi gøre. En anden ting, jeg lige hurtigt ville sige, hvad var det nu? Det var, nå jo, det var, at jeg var over hos Slice. Og det var fordi, at jeg skulle bruge den her bag her. Den her taske, som jeg har her. Den skulle jeg bruge. Så jeg skulle have noget string til at lave den. Og det kostede altså ret meget string at lave bare sådan en. Det kostede 64 string at lave en. Så ja,
Jeg måtte lige løbe derover, og så fordi han sagde nemlig, jeg spurgte om han havde noget string og sådan noget, og så sagde han nej, men jeg har en mobspawner. Så der fik jeg lov til at låne hans mobspawner, indtil jeg havde nok. Så det er jo super. Men nu har vi lige lavet iron her, eller iron armor, så kan vi smide det her ikke derind. Vi smider det her ind. Bum bum. En anden ting jeg lige vil sige, det er at jeg har fået en jetpack. Hvad var det jeg fik den af? Det var Wound Base, tror jeg det udtales. Ja, men jeg fik i hvert fald en jetpack af ham. Og det var fordi at jeg var på vej hjem, og så kom han til at nakke mig ved et uheld. Og så gav han mig bare den her som undskyldning for at nakke mig. Så ja, det var nice. Jeg kan godt lide den. Men problemet er bare, at man tager fall damage til det her. Så man skal lige passe lidt på. Men den er stadig nice lige at flyve rundt og lege lidt med. Jeg ved ikke faktisk ikke, om det her er rated. Jeg har ikke tjekket det. Det kunne være, at vi måske skulle kigge på det. Skal vi det? Jeg beholder den her på. Så kan vi lige kigge på det her egentlig. Det ser ret spændende ud, det her. Så får vi også lidt adventure i den her episode her. Nu håber jeg ikke, der er langt ned. Okay, det var der. Lad os prøve at gå herind. Det ser da spændende ud. Okay. Smite looting. Fair nok. Noget mad. Det her, det kan vi faktisk godt bruge. Måske ikke det der, men vi tager det alligevel. Ikke pindene, det er lidt ligegyldigt. Et bog. Det må vi bare lige tage med. Lys. Okay. Kan vi lige få taget den her ud af drift? Bum bum. Nice. Okay. Så det her, det bliver spændende, hva'? Der er et hoved her. Okay, der er en masse ores. Wow. Shit, jeg fik et chok. Jeg lægger altså også en lille smule hernede. Det er måske ikke så godt, det her. Oh god. Og den sej hat, den vil jeg faktisk gerne lige have. De tager ikke. De skader meget. Det er fordi, de har pickaxes. Der fik vi den. Godt nok. Ud med dig. Ja tak. Et svær, nogle fakler, dem kan vi faktisk godt lige bruge. Unbreaking. Really? really? Okay, det her det er faktisk ret interessant. Men vi har ikke rigtig fundet nogen gode ting endnu. Det her, det forstår jeg altså ikke, hvordan det kan være der. Hvordan kan der være lava her? Det må da være en fejl. Hvad er det? Kan de gøre sådan der? Oh god. Nej, tak du. Det siger jeg nej tak til. Den tager ikke. Okay. Oh god. Hvorfor er der så mange mobs? Mobs. Væk med dig. Sådan der. Godt nok. Noget uld. Det kan vi faktisk godt bruge. Det er lækkert lige at have. Og en bog mere. Er det det? Var det hele den tingest? Ja, vi hopper lidt højt, men det er på grund af den her tingeling. Jetpack noget. Brand. Hvad er det her? Har der været noget her? Wow, jeg lækker. Det er jeg ked af, men sådan er det åbenbart. Okay, vi går tilbage her, fordi der var fire veje. Så nu må vi lige se, om vi ikke kan prøve at bekæmpe det her. Skal vi lige hurtigt sætte det her lidt ned? Det kan være, det hjælper. Nej, ikke rigtigt. Oh god. Wow. Hvad sker der? Wow. Nu fucker lidt op. Vi har lidt liv. Hvordan kan vi have så lidt liv? Dø, please. Jeg kan ikke sove lige nu, desværre. Han har diamond boots. Men vi har altså også ret lidt liv. Dø lige. Bare dig. Tak. De bliver ved, mand. Han har et svært ham også. Really? Så stop dog. Nå ja, vi kan flyve. Kan det her ikke stoppe? Okay, go.
Go, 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 go. In. Oh. Yeah, tak. Puh, her. Åh, der kommer nogen der. Åh, er det den på ryg? Åh, lol, det briller og næse. Ej, det er lidt sjovt, faktisk. Så. Åh, vi fik en hjælp. Og vi fik den der hat der. Pinde. Og noget jord. Nej, det behøver vi ikke. Kul, det kan vi vel godt tage. Okay. Tak, tak, tak. Åh, jeg har den. Det var faktisk en zombiespawner, det her. Jeg ved ikke, hvor skelettet det kom fra. Det ser ikke rigtig ud til, at der er nogen diamanter eller noget sådan virkelig godt her. Men vi tager det dog alligevel. Okay, og den sidste. Ja, sådan der. Oh, projectile rotation. Nej. Skal vi tage den der med? Åh, og brødet. Sådan der. Fik han sovet? Nej, jeg tror ikke, han sover med. Okay, det var den anden vej. Så går vi tilbage til trappen her. Oh. Og så den tredje vej her. Vi skal måske lige sætte sådan der. Bum, bum. Og vi er level 36, så vi vil altså ikke rigtig dø. Okay, det her det ser farligt ud. Ah. Hvad er det her? Åh, det går længere ned. Okay, lad os prøve det den her vej. Jeg tror altså ikke, vi skal... Vi kan faktisk godt sove. Åh, den der havde jeg lige glemt om. Okay. Get wrecked. Der var en hat. Der var en, der var to, der var tre, der var fire. Okay, sådan der. Nej. Sådan der, så er vi sikre. Der er noget kul, som brænder for evigt. Det er faktisk ret awesome. Nej, tak. Lad os bare tage det her, som vi ikke kan bruge til noget. Sådan der. Okay. Det var herind. Bum, bum, bum. Sådan der. Hvad med herinde? Der er bare noget kul. Fair nok. Vi går videre. Åh, nej. Gå lige med dig. Kan vi ikke lige nakke den inden? Stop. Ja, tak. Åh, der er mange. Åh, god. Ej, vi klarer ikke den her. Vi klarer den ikke. Åh, vi klarer den. Åh, god. Væk med dig. Phew. Det er desværre, end jeg troede. Og hvad er det her? Nej. Vi skal bare have det her, egentlig. Jeg ved ikke, hvorfor, men det er meget sjovt. Det er da meget hyggeligt. Den har vi taget. Nej, det har vi ikke. Vi får også fakler på den her måde. Det er ret smart. Så hvis man skal ned og undersøge sådan et her, så behøver man slet ikke fakler. Okay, jeg tror, det her det var det hele der. Åh, nej. En hat? Ej, den har vi allerede, men vi kan godt tage den. Ej, så smed vi hatten. Der var den. Længere ned. Okay. Round 2. Hvordan kunne den der nå at slå os? Jeg ved ikke. Nu er den ude. Det er den også. Okay. Nogle kartofler. Nogle slime balls. Den kan vi godt bruge. Lol. No way. Wow. Wow. Fair nok. Der lader vi bare være med at hoppe ind så. Eller ned. Det er sejt, det her. Det er godt, vi kan flyve. Ups. Så find it. Yes, hvad er det her? Spider sword? Nej, det behøver vi ikke. To bølger. Melon seeds kan vi godt bruge. Så fuck de der hoveder der. Og en music disc. Den her, der vil jeg også gerne have. Nej. Nej. Jeg har jo ikke mere plads i mit inventory. Bøger. Det kan vi godt tage med.
That's it. Okay. Lad os smutte lidt tilbage. Der er altså også noget redstone der, men det er ikke særlig meget. Der er ingen grund til at tage den med, tror jeg. Er det en mini edderkop? Nej, det var bare en edderkop. Så fandme. Lad os oh nej, den her, den har røde øjne. Ingen så. No way. Vi kan høre en kat. Åh! Oh! Hvorfor kan vi høre en kat? Var det den, jeg så dernede? Nej, den ender man dernede. Plus en edderkop. Jeg hader, når man kan høre katte under jorden, fordi kattene, de er virkelig farlige. Og de kan sådan one-hit mig-agtigt noget. Så den er altså ikke så god at høre nede i en cave. Vi bliver nødt til at finde ud af, hvor den kommer fra, inden vi dør. Hvorfor er der så mange edderkopper? Er det en edderkop? Det er jo ikke engang en edderkoppespawner, det her. Okay. Hvorfor? Bald spider. Ad. Og den her hat, ikke? Den vil jeg gerne have. Et HP, et HP, et HP. Åh, den kommer efter os. No, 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 no. Okay, vi bliver bare her. Hover mode. Åh, det gør den automatisk, eller hvad? Det tror jeg. Sejt. No! No! Nej, vi skal tilbage! Jeg cutter lige, og så henter jeg mine ting. Okay, det er godt, jeg ikke er død 3 gange dernede nu i forsøg på at hente mine ting igen. Hvor er det besværligt, det her. I det mindste, så ligger de i en grav, og ikke sådan spredt ud over det hele. Alle mine items, så det skulle da være meget nemt at få samlet mine ting nu, hvor jeg har lavet et nyt svær. Jeg har ikke rigtig lavet armor, men er det nu også nødvendigt? Hvor mange kan der lige være her? Er ikke den her vej? Jo, det er den her vej. Okay, så det er lige her. Er der nogen? Det er ikke der. Det er nede ved det mørkeblå her. Der har vi mine ting. Og jeg har altså også stået en gang her. Oh god. Nej, jeg har ikke noget armor. Tag mine ting. Ja, tak. Så skal vi bare op hurtigt. Har vi lige jetpack? Ja, og så hurtigt noget armor på. Sådan der. Lad os tage op. Vi har tingene. Hover mode. Spis kagen og løb. Nej, vi gemmer os lige hurtigt her. Phew, vi fik vores ting. Okay. 3, 4, 5. Det er svært bedre. Den der. Så. Var det alt? Nej, sko. Hvor var sko han? Er det stadig dernede? Mangler vi ikke vores sko? Det tror jeg. Men er det nu også værd at gå derned igen? Jeg vil gerne have det her hover mode A. Hvordan gør jeg det? K-U-I-J-L-M. Hover mode, please. Ja, der på C. Okay, fanden. Så har vi ikke hover mode mere. LOL, det vil jeg gerne have. LOL. Kom her. Ja, troll. Skoene ligger der. Samt noget andet. Skal vi lige se, om vi ikke kan få det. Pinden behøver vi ikke. Det der. Jo, der fik vi skoene. Nice. Hvad er det, der ligger der? Den har vi. Jeg har lyst til at gå videre, men jeg tror hellere, vi må stoppe, fordi vi er døde ret mange gange nu. Vi har mistet alle vores XP. Vi er oppe i level 130, kan jeg huske. Så det er lidt trist egentlig. Men nu må vi hellere gå op. Så ja, episoden. Den er blevet lidt lang. Det må I meget undskylde. Men vi har altså også fået lidt adventure ud her. Ud af det. Så det var meget nice. Hvad var det egentlig, vi fik? Vi går lige hurtigt igennem alt det gode, vi fik. Please. Ja tak. Nej. Kan vi ikke hoppe op her? Og så gå sidelands. Ej, really? Tak. Nu flyver vi hjem. Okay.
Okay, godt nok. Er det en enderman? En enderman og mander. Men jeg skal lige prøve noget. Kan man overhovedet dø af det her? Nej. Use as about to die, activating hover mode. Så gør den automatisk det her. Ej, hvor nice. Fair nok. Så hvis vi bare lige gør sådan her. Ja, yeah, hej, hover mode. Så aktiverer den det. Awesome. Så kan vi faktisk ikke dø af en jetpack. Sådan der. Oh. Bum, bum. Det var da et adventure for os. Så ja. Hej. Har man hej? Lige kom her og sige hej. Glowstone her. Fedt nok. Væk med det. Men ja. Jeg vil gerne sige tak fordi at I har sat med. Jeg håber at I har nydt episoden. Hvis I har, så må I meget gerne smide et like. Du vil gøre mig super duper glad. Og så ses vi vel i næste episode herindefra. Eller i min næste video. Kan I have det godt. Til vi ses igen. Adios.